Det her er Lærke. Lærke er en pige på 2,5 år, og både hendes mor og far er alkoholikere. Det er tit beruset, når de kommer og henter og afleverer hende i dagplejen. Lærke er underernæret, og hun er understimuleret både sprogligt og socialt. Hun har svært ved at omgås andre børn. Hun vil bestemme og foretrækker at lege alene. Lige nu går Lærke i dagpleje, men hun skal starte i børnehave efter sommerferien. Så tiger stille. Hej. Marianne. Hej. Ja, værsgo. Tak. Ja. Man kan også mærke, at når Lærkes forældre kommer for at hente hende, de er ikke meget beruset og lugter pænt meget alkohol, så det kan jo også have en stor del i Lærkes opførelse. Helt klart. Fordi hvis hun ikke har et ordentligt forhold til sine forældre, og hun tilbringer mest tid for sig selv, så er det jo klart, at hun opfører sig, som hun gør. Men det kan jeg jo ikke svare 100% på, fordi jeg har jo ikke været i husen. Nej. Jeg kan bare sige den måde, jeg fornemmer det på. Det lyder helt sikkert, som om der er et stort problem derhjemme. Men det jeg kan gøre, det er, at jeg kan ringe til familien og prøve at få arrangeret et møde med dem, for at se om alt er som det skal være derhjemme også. Hvis det så er, at det skulle vise sig, at det skulle være galt, så kan forældrene komme, eller bare hele familien komme med familiebehandling. Ja. Bare se om forældrene så skulle komme ud af deres problem. Det er jo et stort problem, at de drikker. Ja. Hvis de ikke gør det, så bliver vi nødt til at tvangsfjerne Lærke. Fordi det kommer til at skade hende endnu mere, jo længere tid der går. Ja. Selvfølgelig så vil vi jo give forældrene en chance for at forbedre sig, Ja, inden at vi går ind og gør noget. det vil helt sikkert være det bedste. Det vil være rigtig sundt for hele familien, hvis det endte i en tvangsfjernelse. Men Det vil det igen, sikkert. hvis det er det bedste for Lærke, så er det det, man skal gøre. Men jeg synes, familiebehandling lyder som en rigtig god idé. Ja. Men jeg vil i hvert fald prøve at kontakte familien og, Ja. og høre, hvordan det går derhjemme. Okay. Det er Simone. Hej, jeg hedder Marianne Larsen. Jeg ringer fra kommunen, og jeg er færgeretur. Jeg har hørt, at tingene hjemme hos jer ikke er helt, som det burde være. Så jeg ringer for at høre, om vi kunne arrangere et møde, hvor jeg kommer hjem til jer og snakker med dig til jer om det. Hvad siger du til det? Jo, gør det bare. Jamen, vil du så ikke finde, hvad det drejer sig om? Nej, jeg er lidt ligeglad. Okay, jamen, skal jeg ringe ind i år? Nej, det behøver du ikke. Nej. Det var jo. Jeg ser på det, vi ses. Nej. Hej. Hej, Marianne. Vi snakkede i telefonen, vi skulle arrangere et møde. Ej, du kunne godt lige have ringet først. Du sagde, at jeg ikke skulle ringe først, så jeg tænkte, jeg bare ville komme. Ja. Hvem fanden er du? Hej, jeg hedder Marianne, jeg er socialrådgiver i kommunen. Fedt. Og så i øvrigt har jeg også hørt, at I drikker lige rigeligt meget alkohol Det i er hverdagen. Det har jeg hørt, og jeg har på fornemmelsen, at det også skal være sandt. Og det er ikke særlig godt for Lærkes udvikling. Så især ikke socialt, da hun mangler sine forældre. Forældre er ikke ordentlige forældre, hvis de er fulde. Vi er der jo stadigvæk hos hende. Ja, vi er hele tiden sammen med hende. Ja,
Men det må heller ikke være rart for Lærke at se sine forældre diskutere. Hun lærer jo sit sprog og hendes måde at reagere på fra sine forældre. Altså Vi fra jer. diskuterer aldrig. Men jeg tror nu tager jeg mig lige en runde i jeres lejlighed, og så må vi lige snakkes ved. Må vi lige snakkes ved og finde ud af, hvad der skal ske. Okay? Okay. Hvor er Lærke nu? Lærke, hun sover til middag. Som jeg har fået at vide, at I har været til møde med socialrådgiveren. Og så skal jeg bare kalde jer ind til endnu et møde her i morgen eftermiddag, hvor vi snakker om alle tingene. Hvad handler det møde om? Det, som jeg snakker med socialrådgiveren om, hvor vi tager de endelige beslutninger, hvor jeg også deltager med. Okay. Har I tid klokken 4:30 måske? Ja, det kan godt. Super. Hej. Ja, hej. Kan I komme? Værsgo, gå til plads herovre. Vi venter lige på, at Marianne, socialrådgiveren, kommer. Ja. Jeg har jo snakket lidt med socialrådgiveren om, hvad vi skal gøre, og så har vi snakket lidt om familiebehandling. Og det er, hvor at vi hjælper jer med at få styr på jeres alkoholsystem og få et bedre forhold til jeres datter. Hvad siger I til det? Hvorfor styrer familiebehandling? Altså, da jeg var hjemme og besøger og holde møde med jer, der har I to af lige kigget rundt i jeres lejlighed. Og det så ud som om, der blev gjort rent rigtig længe. Der var beskidt service over det hele, og der så rigtig klamt ud. Og jeg vil ikke mene, at det var et børnevenligt sted at bo. Så derfor så er det nok en god idé at komme med familiebehandling og få styr på tingene, og få overskud til at gøre rent i jeres lejlighed, så man godt kan være der. Og det er både for, selvfølgelig for jeres skyld og for Lærkes skyld, så jeg også får mere overskud til at være sammen med hende. Vi er jo sammen med hele tiden. Sådan som vi ser på det, så føler vi, at vi får opfyldt det behov, som man skal over for en pige på 2 år. For eksempel, så man skal kommunikere rigtig meget med barnet, og man skal lege med hende og gå ture med hende, og vise kærlighed og omsorg. Og man skal i hvert fald ikke rigtig nærheden af hende. Vi drikker jo ikke. Det var ikke det, jeg fik taget udtryk af, da jeg var inde og besøge. I virkede ikke helt klare oven i hovedet. Og det virkede helt klart som om, at de havde fået et deres genstande. Men er det noget, I vil overveje at skulle i familiebehandling, eller? Ja, vi kan godt prøve. Så I er indsat på at skulle prøve? Ja. Perfekt, ja. Det er vi glade for, ja. meget lettere. Ja, Så må så må vi nu få det bedste. Ja. Og vi skal nok ringe til jer mere information. Vi har jo det her møde for at snakke om Lærke og hendes families forbedring, efter de har været familiebehandling. Og vi synes faktisk, det er gået rigtig, rigtig godt, og vi ser stor forbedring hos dem. Man kan se, at det går meget bedre med hende og hendes forældre, efter de startede med familiebehandling. Og hun er begyndt at lege mere med de andre børn her i dagplejen, og hun er rent faktisk ren, når de kommer og afleverer hende. Og hun er ikke lige så aggressiv, når hun leger med de andre børn, som hun var før. Og hun er kommet tættere på det sproglige niveau, hun skal være på.
Ja, og hun er begyndt at spise noget mere. Men det lyder rigtig godt. Også der er kommet forbedring i dagplejen også. Ja, så nu begynder hun at ligne et sundt og rask barn. Så det er rigtig godt. Så det har virkelig givet på det. Det har virkelig givet på det, at de har været i familie. Ja. Det var godt.